Lad mig starte med at slå fast, at en faktor er et tal eller et udtryk, som man ganger med. Udtrykket fremskrivning stammer fra økonomi, og det handler om, at hvis man har et beløb, f.eks. stående på en konto, så man regner ud, hvad beløbet bliver engang i fremtiden, så siger man, at man fremskriver beløbet, og en fremskrivningsfaktor er så et tal, som man ganger det enestående på kontoen med, for at få det enestående beløb i fremtiden, og for at få det fremskrevne beløb. Jeg vil bruge begrebet fremskrivningsfaktor lidt mere generelt, idet jeg simpelthen bare vil sige, at en fremskrivningsfaktor det er et tal eller en størrelse, som man ganger en begyndelsesværdi med for at få en slutværdi. Hvis jeg nu kalder min begyndelsesværdi for b og min fremskrivningsfaktor for f, her er der to tal, eller nu er det så bogstaver, men dem ganger jeg med for at få en slutværdi. Hvis jeg for eksempel har begyndelsesværdien 500, det kunne eksempelvis være prisen på en vare, og den her pris så vokser til 600. Hvad skal jeg så gange 500 med for at få 600? Ja, jeg kan jo starte med at skrive op 500 gange f er lig med 600. Og den her ligning kan jeg jo selvfølgelig løse ved at isolere f, ved at flytte 500 over på den anden side og dividere med. Så står der altså f er lig med 600 divideret med 500. Det vil sige, at f er lig med 1,2. Præcis den samme udregning kan jeg jo selvfølgelig lave med ligningen som vist, altså isolere f ved at rykke b over på den anden side og dividere med det. Og så når jeg frem til følgende for fremskrivningsfaktor. Altså f er lig med s divideret med b. Jeg kan altså altid, hvis jeg kender en begyndelsesværdi og en slutværdi, beregne fremskrivningsfaktoren ved at tage slutværdien og dividere med begyndelsesværdien. Læg i øvrigt mærke til, at s ikke nødvendigvis er større end b. Hvis s er større end b, så er f et tal, der er større end 1. Jeg skal så gange begyndelsesværdien b med et tal, der er større end 1, hvis jeg vil have en værdi, der er større end b. Men hvis f er mindre end 1, så får jeg selvfølgelig en slutværdi, som er mindre end begyndelsesværdien. Når en størrelse vokser fra en begyndelsesværdi til en slutværdi, så kan jeg jo være interesseret i at finde ud af, hvor mange procent størrelsen er vokset. Eller der kunne også være tale om et fald. Jeg kunne være interesseret i at vide, hvor meget størrelsen er faldet. Så nu vil jeg komme lidt ind på den procentvise ændring. Jeg vil nu komme ind på, hvordan sammenhængen er mellem sådan en procentvis stigning eller et procentvis fald. Og så den her fremskrivningsfaktor. Jeg vil tage udgangspunkt i den her situation, hvor jeg har et beløb, som kunne være f.eks. 1000, og så vil jeg gerne lægge en bestemt procentdel til, lad os sige 5%, og når jeg siger 5% til, så er det altså 5% af 1000, jeg vil lægge til. Og så vil jeg så skrive 1000 plus, og så 5% af 1000, det er jo 1000 gange 5%, og 5% det kan vi jo skrive som 0,05. Så det jeg lige har skrevet, kan jeg skrive som 1000 plus 1000 gange 0,05. Og nu vil jeg så lige bruge den matematiske teknik, der hedder sætte uden for parentes. Vi kan se, der jo står 1000 i begge udtryk, og det kan jeg så udnytte, i det jeg så skal sætte 1000 uden for parentes. Så jeg skriver 1000, og så gange en parentes, og så skal jeg finde ud af, hvad der så skal stå inde i parentesen. Så jeg skal altså finde ud af, hvad jeg skal gange 1000 hermed for at få 1000, og det er selvfølgelig 1. Og i næste led skal jeg så finde ud af, hvad jeg skal gange 1000 med for at få 1000 gange 0,05, og det er selvfølgelig 0,05. Så der kommer til at stå 1000, parentes 1 plus 0,05. Læg mærke til, at hvis jeg ganger den her parentes ud, så skal jeg jo altså sige 1000 gange 1, det giver 1000, og 1000 gange 0,05, så det nederste stykke, altså det regnestykke jeg lige har skrevet op, er altså det samme som overstående stykke. Det vil sige, at mit resultat, det bliver 1000 gange 1 plus 0,05, det er 1,05. Og det vil sige, at resultatet bliver 1050. Men her er jeg så nået frem til, at slutværdien er 1050 ved at gange begyndelsesværdien 1000 med tallet 1,05.
og det vil sige, at tallet 1,05, det er altså fremskrivningsfaktoren. Nu vil jeg så lige generalisere det her ved at bruge symboler eller bogstaver. Lad os sige, at vi har begyndelsesværdien b, og så vil vi gerne lægge en procentdel til, og vi kalder den procentdel for p. Det vil sige, at jeg skal sige b plus b gange p. Ligesom i det tidlige eksempel, så kan jeg jo sætte b uden for parentes. Det vil sige, der kommer til at stå b gange 1 plus p. Og dette udtryk, hvis jeg regner dette ud som vist tidligere, så får jeg altså slutbeløbet s. Og hvis jeg så sammenligner dette udtryk med første udtryk, jeg skrev helt i starten for at finde fremskrivningsfaktoren, der kan man så regne ud, at 1 plus p, det må svare til fremskrivningsfaktoren. Jeg kan altså konkludere, at jeg kan regne fremskrivningsfaktoren ud i den her situation, hvor jeg ved, hvad den procentvise ændring er, ved simpelthen at sige, at fremskrivningsfaktoren er alene 1 plus p. Læg i øvrigt mærke til, at hvis p er et positivt tal, hvis den procentvise ændring er et positivt tal, så bliver f større end 1. Og det vil sige, at slutværdien bliver større end begyndelsesværdien, men hvis p er et negativt tal, så bliver f mindre end 1, og det vil sige, at s vil blive mindre end b.